Velkommen i Energiklasse A. Tilbage i 90'erne, der begyndte man at kritisere Citroën lidt for at være faldet af på det der med bildesign. De lavede simpelthen nogle biler, der var lidt for ordinære at se på i forhold til tidligere. Så var det som om, de fandt tilbage til den her store form igen, med faktisk den gamle Citroën C4, der indledte sådan en ny epoke af mere spændende og mere anderledes biler. Med den nye C4, der er det som om, de lige er gået et gear ned igen. Citroën har altså valgt at lave en bil, der også tiltrækker dem, som blev skræmt væk af forgængerens lidt mere aparte stil. Den er blevet 50 mm længere end den gamle, men akselafstanden er uændret, og det vil sige, at der er ikke meget mere plads på bagsædet. Til gengæld har du fået et større bagagerum, og nu har der altså næsten 410 liter. Det betyder, at det er noget af det største, du kan få i klassen. Du har faktisk 408 liter at gøre godt med, hvilket er markant mere, end du får i f.eks. en Volkswagen Golf. Hvor det ydre måske fremstår en anelse for mainstream, så stiger pulsen alligevel, når du sætter dig ind i C4 og kører dig en tur. Her venter nemlig en kabine, der kvalitetsmæssigt er klasser over det, du fandt i forgængeren. Interiøret, det er spændende udformet, mere kreativt end det ydre. Og så er det lavet nogle materialer, så du rent faktisk tror, at du sidder i en tysk bil og ikke en fransk bil. Du kan naturligvis få den med alt, hvad dit frankofile hjerte begærer af udstyr. For eksempel de eljusterbare sæder med massage. Og så muligheden for at justere temaet for de lyde, som den nye C4 afgiver. Bare for lige at gøre dig opmærksom på, hvad du foretager dig. Og der er mere fra den sjove skuffe. Du har blandt andet muligheden for at sætte farven i instrumenthuset i 8 forskellige kulører. Og det er ikke bare farven i instrumenthuset, det er farven, der er på ydersiden af urene, og det er farven, der er på indersiden af urene. De har strammet styretøjet op og gjort undervognen mere fast. Men stadig er C4 den mest komfortable bil, du kan købe i den klasse, som vi kalder for golfklassen. C4 eHDI 110 AirDream Seduction fås for kun 260.290. Lige nu kan du købe samme model udstyret med E6G gearkasse uden merpris. Citroëns eHDI-teknologi optimerer den brændstoføkonomiske HDI dieselmotor med seneste generations stop- og startsystem og genindvinding af bremsekraftenergien. E6G er en elektronisk styret manuel gearkasse, der øger kørekomforten og reducerer brændstofforbruget med op til 5% i forhold til en traditionel manuel gearkasse. Der er ingen koblingspedal, og du kan alt efter humør vælge automatisk gearskift eller selv skifte gear med det sportslige vippegreb ved ratkransen. Book en prøvetur i en Citroën C4 hos din Citroën-forhandler.